Velkommen til en pragtfuld eftermiddag med sport på toeren. I de næste 4 timer så er vi klar med 2 håndboldkampe, duften af brændt gummi, Bent på banen og ikke mindst et langt interview med Danmarks allerstørste internationale sportsstjerne. Jeg tror på, at Gud han hjælper mig deroppe og hjælper mig på den rigtige vej. Og jeg tror på, at der er en mening med de ting, der sker. Ja, hun er Danmarks mest lysende stjerne lige nu. Sport på toeren har mødt Caroline Wozniacki. Jeg spiser det hver dag. Ikke så meget havregrød, men jeg spiser rugbrød. Bent Nyegaard, han er for alvor kommet på banen igen og må tænke alternativt, for nu skal han hjælpe en flok 12-årige drenge. Der er et stort problem. De er alt for små. Kan du ikke skrive på dem, fordi så kan vi jo altid lave en lille konkurrence ud af det. Skal du lige holde her? Ja, jeg skal nok holde her. Vi holder her, ikke? Og ved I hvad, så gør vi det på næste lørdag i Sport på toeren. Så laver vi en konkurrence, så kan man sms ind, og så kan man vinde de her shorts. Det skulle da en meget god præmie. Det skulle da nogen. Hvis nogen kan have dem. Velkommen tilbage her i Energi Arena i Aarhus, hvor der er pause i opgøret i kvindernes håndboldliga mellem SK Aarhus og FC Midtjylland. Og det er med en 4-målsføring på 17-13 til udholdet FC Midtjylland. Vi vender tilbage til den håndboldkamp om et øjeblik, fordi nu skal vi have fulgt op på den succes, som vi fik startet i foråret, da vi sendte vores håndboldekspert Bent Nyegaard ud i Håndbold Danmark, og det for at lære fra sig. Og Bent, ja, man kan sige, at han er kommet på banen fra dag 1 i den lille jyske by, der hedder Stjær, hvor de 12-årige håndbolddrenge, de har et meget stort problem. De er nemlig ikke store nok, de er alt for små og et hoved mindre end deres modstandere. 1,34, 1,41, 1,34, 1,44. Tanja, vi har jo gennemsnitshøjden der for en 12-årig i sorte streg. Ja. Hvad siger du til dit holdstørrelse? De er ikke så høje, men de er hurtige. Jamen, vi har brug for lidt tips til, hvordan man gør, når man ikke er så høje. Hej, drenge. Hej. Selvom I ikke er så høje, altså skuldrene, det er alligevel nogen, der kan tage lidt fat. 13 drenge er der klar til at tage kampen op i Stjær. Nu er der 4 mål, og man laver mål på følgende mål. Altså, det her, det er et svært spil, det vil lige sige. Det er svært. Prøv lige at stusse bolden hen til ham. Det er mål. Spil. Ja, videre skift. Ned bagved. Ja, og så skift side igen. Sådan. Super. Hvad gør vi, når det bliver for klumpet foran det mål her, så vi ikke kan komme videre her? Hvad gør vi så? Så angriber vi et andet mål. Sådan bliver vi ved hele tiden at skifte retning, indtil vi finder en løsning på det. Det var flot, drengen. Det var I gode til. Smart op i hovedet, det er vi nødt til at være. Hvis vi ikke er så høje som de andre, så er vi nødt til at bevæge os. Hvad skal man hele tiden? Angrib. Man kan altså ikke bare stå og spille Kong Hans over hjørnet. Og meget imponeret over. Halvanden time senere, dagens træning er over. Højden er stadig den samme, 1,34. men ikke mentalt. Jeg synes virkelig, at de her stjerner er også vokset med opgaven. Han har trænet os rigtig godt og lært os meget. Det er sjovt. Vi får måske lidt svært ved at dække op, men tror jeg, det skal nok gå. Det har været godt for mig for at få noget mere inspiration. Men der er nu altid områder, hvor man kan forbedre sig på, også selvom man er en dreng på 11-12 år. I spiser rugbrød, ikke? Hvad? Det er ikke noget med franskbrød og syltetøj, vel? Nej. Og om morgenen der er vi klar over. Det er havregryn. Det spiser jeg altid. Hver morgen. Jeg spiser det hver dag. Ikke så meget havregrød, men jeg spiser rugbrød. Så med lidt havregryn, lidt rugbrød og så den her fortsatte træning, så er de klar til kamp her 4. oktober. Ja, det er jeg helt sikker på. Og som jeg nu var der man må ikke lyve, men der var et par drenge, der måske sagde, de spiste lidt mere havregryn, end jeg tror, de er. Så der er et sted, hvor de kan stramme op. Tak for i dag.